Jeg vil gerne fortælle lidt om enhedscirklen, så jeg starter med at tegne den. Og enhedscirklen har en radius på 1, og den skærer i 0,0. Og hvis du har en vinkel her, så har du vinkel. Så det her punkt, det er retningspunktet er V, og hvis du så vil finde kosinus, så stipler man bare nedad. Og så der, hvor den skærer x-aksen, det er kosinus til vinklen, og så her, hvor den skærer y-aksen, det er sinus til vinklen. Og nu vil Cecilie fortælle lidt om ensvinklede trekanter. Ja, jeg skal så fortælle lidt om ensvinklede trekanter. Og ensvinklede trekanter, det er faktisk bare to trekanter, der er ens. Så hvis jeg for eksempel tegner en retvinklet trekant her, som har en retvinkel, den kalder vi for C, B og A. Så den jeg tegner herover, C, B og A, de her to, de er faktisk ens. Fordi det er de ensvinklede, så er størrelsesforholdet godt nok bare 1:2, men altså de er stadig ens. Og så hvis vi sådan skal skrive sådan lidt formel op, så ved vi, at K, det er lige med skalafaktoren. Og hvis man vil regne lidt ud omkring det her, så kan man sige, A1, det er lige med A gange skalafaktoren. Og det samme her, B1, det er lige med B gange skalafaktoren igen. Og C1 er lige med C gange skalafaktoren igen. Og hvis vi lige skal skrive nogle sider på det, vi ved, at siderne i trekant, de skrives med små bogstaver, så det er side A, side C og side B, og samme herover C, A og B. Så ud fra de her formler, vi har her, så kan vi simpelthen gå ind og regne noget omkring de ensvinklede trekanter. Og nu vil, Emma komme ind og fortælle lidt om omkring noget med noget sinus og noget med noget kosinus. Ja. Hvis vi fx siger sinus A, så lyder formlen A divideret med C, og det er så også den modstående tete divideret med hypotenusen. Og sinus B er lige med B divideret med C. Og det er så det samme, den modstående katete divideret med hypotenusen. Men hvis vi så siger kosinus A, så hedder det så B divideret med C, fordi så er det den hosliggende divideret med kateten. Og kosinus B er lige med A divideret med C, og det er så også den hosliggende divideret med kateten.